samling, men det har de ikke lavet på grund af, at de ikke har haft tid til det. Ja, vi er første A, og vi har altså ikke lavet samling, så deal with it. Hej, vi er første uge. Vi har ikke lavet samling. Desværre. Hej, vi er første K. Vi har heller ikke lavet samling. Hej, vi er første B. Og vi har desværre heller ikke lavet nogen samling. Det er også bare fucking psykisk, at du ikke har lavet samling. Altså, totalt virkelig lortet første uge, men... Kære Inge Parlé, kære elever. Da samlingen gang på gang er blevet aflyst, har vi valgt at tage sagen i egen hånd. Vi har hermed udformet nogle regler og retningslinjer, der vil træde i kraft til følgende samlinger. Der vil være et samlingsråd eller en samlingskomité, der udnævner årets samlinger og årets kåringer for bedste samlinger. Samtidig vil de klasser, der ikke laver en samling, blive straffet konsekvent til en samling. Følgende straffe kan være Havartios-spisning, karaoke og andre bundne straffe. Kære jer. Uden mere ser vi, at problemet ligger i tidsmangel. Dette resulterer i mange aflyste samlinger. Der er ikke tid nok til udarbejdelse af forskellige værker. Vi ser gerne, at vi, som Inge Parlés medmennesker, som skal leve op til uden videre sår og grab, får stillet et par moduler til rådighed. I vil som en enhed tage imod vores forslag, vores retningslinjer. I vil acceptere dem og indføre dem. Og hvis ikke, forvent Havartios.